Asger står alene tilbage på skansen og vasker op. Det er simpelthen godt. Ikke fordi jeg ikke har lavet noget. Nej, det har du ikke gjort. Du har været god i dag, det må jeg sige. Morten, jeg vasker også. Og Antonia vasker også op, og der er kager over det hele. Derovre. Og Nils står derovre. Og ikke nogen kager her, men det er bare Aske, der står og vasker op igen. Og Emilie.